som en mundtlig fremlæggelse af den her analyse, fortolkning og perspektivering af novellen Plænen, som er skrevet af Tue Frislund i år 2007, så vil jeg starte med et referat af historien. Novellen den handler om den her mand, som bor på 5. sal i et lejlighedskompleks. En dag der banker en anden mands kone på døren, og vi hører nu så om, hvordan manden beskriver sin undren overfor, hvorfor hun lige netop banker på hans dør. Da det ikke er normalt, at folk, han ikke kender, kontakter ham på den måde. Og for ligesom at symbolisere det i teksten, så læser jeg et stykke op, hvor der står: ikke engang når der er faste lavn, får jeg uanmeldt besøg af udklædte børn med raslebøsser, fortæller manden. Derefter så beskriver han ligesom sit liv, hvordan han lever, blandt andet sammen med sin kone, hvad han laver, og hvordan han første gang så konen, der nu banker på døren. Hun bor i kælderen sammen med hendes mand Vagn, hvor hun ordner planen i lejlighedskomplekset baggård, og de anlægger nye bede og planter blomster og slår græsset og tilbringer generelt mere og mere tid i haven, eftersom tiden den skrider frem i novellen. Og dokumenteret i teksten står der også, Vagn og konen var kommet for at blive. De kom i gården hver eneste dag, og planen forandredes til ukendelighed. Men efter flere uger i haven, så opstår der skænderier mellem konen og Vagn, og hvilket fører til et hjerteanfald, og Vagn han dør. Alt det har manden fra 5. sal fulgt nøje med i fra altanen, og konen, konen fra gården, der, hun går så nogle uger efter op og banker på døren her ved manden på 5. sal. Og det opstår som misforståelser imellem dem, og et skub resulterer sig i, at hun havner på trættelefon med et blødende hul i hovedet. Stemningen i novellen virker på en måde lidt overflødig. Jeg-personen er ikke så engageret i sit liv, og der er ligesom mange ting, der ikke rigtig bliver pålagt den betydning, som de egentlig burde. For eksempel når hans kone går fra ham, jamen det er ikke så vigtigt. Altså, det er ikke noget, han sådan lidt dvæler så meget ved. Hun har bare skrevet nogle udramatiske ord på et stykke papir, og så var den ikke længere. Genremæssigt er novellen forholdsvis realistisk. Den kan jo godt foregå i vores verden i dag. Og det gør også, at den på en eller anden måde spejler virkeligheden i vores verden. Hvad angår rum i novellen, så består den ligesom af 2 forskellige rum. Vi har et rum i lejligheden, hvor personen bor, og så har vi et rum på plænen i baggården, hvor der ligesom udspiller sig en hel forestilling omkring Vagn og hans kones liv der. Og tiden i novellen, det er med handlingen her, jeg vil sige, den forløber nok cirka over 2 måneder. Men de her 2 måneder, de fortælles ikke helt kronologisk. Novellen begynder faktisk ved slutningen, hvor der ligesom kommer et flashback, da vores fortæller ligesom beskriver, hvordan han første gang så konen fra gården. Som der står, efter han har beskrevet, at hun står og banker på, så står der: den første gang jeg så hende, kom hun slæbende med en gammel plæneklipper fra et af skurene. Hun stillede den fra sig henne ved græsplænen og råbte, så det gjaldede i gården: Vagn, Vagn. Personer og deres projekter i novellen, der har vi konen fra gården af. Og set i forhold til det forhold, hun har til Vagn, de er mand og kone, der er hun ligesom den i det forhold, der har bukserne på. Det er hende, der bestemmer. Og det ser man ligesom der, hvor også fra citatet fra før, hvor hun råber, så det gjaldede i gården: Vagn, Vagn. Det er hende, der kommer der rundt med ham og sådan. Hun er en bestemt type, har en forholdsvis kort lunte. Hun tænder helt af, når han kommer til at køre hendes spadesandal over med plæneklipperen. Og samtidig så er hun også lidt nærtagende. Modsat så er der manden på plænen, Vagn. Han er en lille, halvskaldet mand. Han er under tøflen, og
plænen ser jeg på en eller anden måde som et symbol på manden og konens forhold. Altså, så længe haven den opbygges, så bliver forholdet mere og mere intimt. Men da haven ligesom ikke skal udvikles mere, den skal bare vedligeholdes, så kan de ligesom ikke rigtig finde ud af at vedligeholde det her. Deres forhold, det begynder at gå lidt skævt imellem dem, og konen bliver mere og mere nærtagende og får en kortere og kortere lunde, og det kan godt være, at manden han har svært ved at sige fra i starten, men det kommer han i hvert fald til, og det ender jo så i et dødsfald. Man kan sige, at deres projekter i novellen, der tænker jeg for konens vedkommende, at hun søger lykken og familien og en at dele livet sammen med. Og det kan man ligesom se, at kort efter hun har mistet Vagn, jamen, så opsøger hun en ny mand. Og igen, så har Vagn lidt det samme projekt, altså han søger også lykken, og de prøver at finde lykken sammen i den her plæne her, og prøver på at opbygge et forhold der. Men det går lidt skævt, når forholdet skal vedligeholdes, som tidligere nævnt. Der er også manden fra 5. sal, og han er en meget virkelighedsfjern person, som faktisk benægter, at det hans liv egentlig handler om. Som det står i teksten: Jeg har aldrig gloet ud af mit vindue. Min blufærdighed forbyder mig den slags. Jeg har altid kastet stjålne blikke og foregivet, at jeg så fjernsyn eller læste en bog. Og det er jo en stor benægtelse af, hvad han egentlig laver, fordi han sidder jo dag ud og dag ind og stiger ned på plænen og på folk, hvad de laver, og det er det første, han går i gang med, når han kommer hjem på arbejde. Og ja, det er faktisk det, hans liv handler om. Men samtidig så er han jo utrolig svært ved at tillægge tingene sin rette værdi. Altså, når konen fyrer ham på gråt papir, så er det i hans synsvinkel bare nogle få udramatiske ord, der står på papiret. Og han har ikke hverken tid eller har ikke brug for på nogen måde at fordøje. Det er ikke noget, man skal græde over. Det betyder ikke det helt vildt. Men modsat, så når konen og Vagn fra gården og plænen der første gang har ordnet græsset, slået plænen, så føler han en spekulation i kroppen, grænsende til restløshed, over om de nu kommer igen, eller om det kun var en engangsforestilling. Og der er sådan flere ting i novellen. Der er også situationen med peberkornene, hvor han lægger mærke til, at peberkornene der står sådan nogle peberkorn på gulvet, og han tænker, at de kan være til fare for hans kone og ham selv. Men det er kun et kort sekund, han tænker på det, fordi han har egentlig vigtige ting at tænke over, og det er så et kys, som konen der og Vagn lige har haft i haven, som han har set. Så på den måde tillægger han tingene en forkert værdi, og man kan sige, at hans projekt i livet måske lige præcis at holde sig væk fra virkeligheden. Altså. Og samtidig så er manden jo fra 5. sal der vores jeg fortæller, første person, og han er en eksplicit fortæller, som ligesom er med i handlingen. Jeg skal komme med et bud på en fortolkning, så synes jeg, at temaet af den her, det er, at vores jeg-fortæller der, han er bange for at deltage i den virkelighed, der er omkring ham. Og det er også det, der har til sidst i novellen får ham til at skubbe den her kone fra sig. Han nævner noget om, at hun ligner hans gamle kone, og hun lugter også ligesom hende. Men det er ikke så meget, fordi hun som sådan gør det. Det er bare fordi, hun nu er blevet virkelig. Altså nu er det ikke noget, han længere bare kigger på. Og det bliver han frustreret over, og bliver nødt til at skubbe det fra sig. Da hun ligesom bliver en del af hans virkelighed. Og så skubber han hende ned ad trappen.
Og på den måde slutter novellen så.